Hey, jeg vil gerne vise jer et trylletrik her. Vi starter lige med at tage nogle kort ud her, så kan vi lige tage jorderne ud her, de var der. Godt. Er det ikke min nemme? Det er alle de magnot ved siden af den der lille bøf der også. Ja. Godt. Vi starter med at lige sige stop her. Det her, det er jeres kort nu. Ja. Ruder 2. Så siger jeg lige stop igen. Stop. Og så kommer jeg lige her. Ruder 2 tager vi altså og lægger ind her, ikke? Ja. Så nu ligger ruder 2 her. Og så tager vi de her kort her og lægger ovenpå her. Godt. Nu kan vi lige dele den i 3 bunker her. Sådan her, sådan her og sådan her. Godt. Nu skal jeg lige fortælle mig noget, og det er, at ruder 2, den ligger altså ikke på toppen, vel? Jo, den ikke, fordi det er på selv. Godt. Nu er jeg forsøger at få ruder 2 til at vende om i bunken, så vi kan lige tage de her kort, så kan vi måske lige tage de sidste kort, så kan vi dele dem 2 gange her, og så er det knips, og så skal det meget gerne være kort, der vender om. Det er der også. Og det er kort, der vender om. Nu skal vi ned og hente det her. Det er kort, der vender om. Det var ruder 2. Så var det meget fedt, var det ikke?